Velkommen til denne udgave af Chart og Tanker per børsluk den 18. januar 2013. Og i denne udgave, der vil vi se lidt på all time high i OMXC20 Index. Og går det nu så godt, som OMX-indekset viser os, eller hvordan og hvorledes er det egentlig? Hvad nu, hvis man valgte at se lidt på de PT 50 mest omsatte papirer på den danske børs, og så prøvede at gå tilbage i tid til før finanskrisen satte ind, det vil sige tilbage til 2007, hvor vi jo havde den seneste high, og ja, jeg har valgt en specifik dato at gå tilbage til, og det er den 12. oktober 2007, og det bliver præsenteret for, det er i forhold til lukkekursen på det tidspunkt. Det her, det er en lille smagsprøve på noget af det, der kommer i næste udgave af IFTA månedsmagasinet, februar udgaven, hvor vi går lidt dybere ned i blandt andet de omtalte papirer. Men lad os tage fat, og lad os starte ud med at kaste et blik på et chart over OMX C20 Index 10 år monthly candles. Og ja, vi fik jo brudt den all time high, der blev sat tilbage i 2007, og som så resulterede i noget kedeligt finanskrise, noget hvor indekset jo kun kendte en retning efterfølgende, og det var hele vejen ned til omkring de 220 styks. Vi gør det, at vi lige går om på et weekly chart, også stadigvæk candlestick. Her er candles lidt mere utydelige, men her har vi så vores 200 ugers glidende gennemsnit og vores 50 ugers glidende gennemsnit på plads, sammen med vores MACD og RSI. Så zoomer vi en lille smule ind, således at vi kun har 2007 og frem til nu, også på weekly chart. Det bliver ikke en grundig teknisk analyse af OMX eller instrumenterne, men vi har jo en linje, horisontal linje, det er den røde, og så har vi en optrendslinje, supportlinje, det er den grønne, og man holder naturligvis øje med, om den grønne skulle blive brudt. Og det er jo så det omkring, man sørger for at sætte sine PS, Protective Stops, og kom in mente, at når det går ned, så har det med at gå stærkt, og når det går opad, så tyk går vi os vej op af bjergsiden. Og jeg har simpelthen valgt at finde 20 instrumenter, som ligger uden for OMXC20, og ligeledes sortere et par af de emner fra, som har været ude og inde af OMXC20 i perioden. Og det har jeg gjort ved at gå ud på Nasdaq hjemmesiden, og så downloade den her PDF over de 50 mest handlede instrumenter på Nasdaq OMX Copenhagen. Og så har jeg så ellers bare bladret ned igennem og fundet 20 instrumenter. Jeg har undladt at tage formuepleje instrumenterne med. Dem har jeg simpelthen sorteret fra, så vi har en palber
en Monberg og Thorsen, en Bavarian. Sedan Farmer er ikke med, i og med den ikke var på børsen tilbage i 2007. Så har jeg taget Alcabello, Auriga, IC Company, Almindelig Brandbank, Solar B, Spar Nordbank, DFDS, SAS, ØK, Skov, G4S, Genmag, Bang & Olufsen, Royal Unibrew, Simcore og så Rock B. Dem har jeg så valgt at smide ind i et regneark, og hernede i bunden, der har vi så OMX C20. Det bestod jo ikke helt af de samme instrumenter tilbage den 12.10.2007, som det gør i dag, men pyt nu vær med det, fordi det er det, man bruger som benchmark, eller en del bruger som benchmark. Og den 12.10. ugeslut var OMX lukkekurs 512,05, og her den 18.1. 530,26, og det giver så til sammen et plus på en 4%. Jeg har fjernet kommaerne her i procenterne. Og så kan vi jo så ellers se her på de 20 instrumenter, hvordan de har bevæget sig i den samme periode. Og der er, siger og skriver, en, som er i et plus, og det er G4S. Og resten, ja, Simcore ligger tæt på break even. En Auriga er også nogenlunde på omgangshøjde, men ellers, jamen, så er det jo nogle gevaldige minuser. Og vælger vi så at tage på tur forbi de 20 instrumenter i et aktiediagram, et kurschart, jamen, så har jeg her hentet 10 år tilbage i tid og weekly chart. Nogle af dem har ikke helt 10 år, men pyt nu vær med det. I kan jo se her årstal, og tager vi sådan en som Rock B, jamen så ligger vi jo et sted her omkring i oktober måned. Og de glidende gennemsnit, vi har med her, det er 50 uger her, og det er 200 uger på denne her. Så har vi en MACD på, og det, som alle godt kan lide at tale så meget om, en RSI. Og så rejser vi så ellers forbi de 20 instrumenter. Sim, Salabim, nogenlunde tilbage på omgangshøjde, Royal Unibrew, Bang & Olufsen, Genmap, som PT ligger og bokser lidt med 200 ugers glidende gennemsnit, og det er et simpelt et af slagsen. G4S, og der kan I se, at vi går kun tilbage til 2004. Skov. ØK. Og så noget flyvsk skidt her. En lille sasser, som jo var oppe og toppe op omkring de 270-80 kroners penge. Og nu kan man købe den til under en 10'er. DFDS, som hvis man lige kigger på 2.11, 2.12, jo har bevæget sig i en fin kanal, en downtrend channel.
og lige nede og lave så en bund ved omkring de 250, som jo så også var en bund tilbage fra 2009. Spar Nordbank, Solar B, Almindelig Brandbank, og ja, puhadada, hvis man har været en køb- og holdinvestor i den. Lidt tøj, IC Companies. En anden bank. Lidt af Riga, som lige har brudt sit 200 ugers glidende gennemsnit efter at have været nede og teste 80 uger, sludder 50 uger, det var kurs 80. Alk Abello, som har sådan en flot sorcerer bottom og faktisk har brudt sine glidende gennemsnit og stille og roligt tykker sig opad. Bavarian Nordic, også en greb køb og hold historie. Monberg og Thorsen, og så vores Borslev. Og det var jo så de 20 instrumenter. Og så slutter vi af med at genbesøge OMX C20 Monthly Candles. Ny all-time high. Se hjort over and out.